Hvad vil du gøre, hvis hylderne i supermarkederne var tomme i morgen? Forsyningskædeproblemer, stigende priser, energikriser. Det er virkelige ting, som mange af os allerede har oplevet. At have nødforsyninger af mad er ikke paranoia. Det er at være klog. Ligesom du har en brandslukker hjemme, selvom du håber, du aldrig får brug for den. I denne video viser jeg dig 20 fødevarer, der praktisk talt aldrig bliver dårlige. Nogle kan holde i 30 år, andre er i bund og grund evige. Og det sidste produkt på denne liste kan overraske dig med, hvor simpelt det er. Bliv til slutningen, for det kan bogstaveligt talt redde dit liv. Intelligent forberedelse giver dig ro i sindet. Du ved, at uanset hvad der sker, vil du og din familie have noget at spise. De produkter, du snart hører om, har overlevet krige, hungersnød og naturkatastrofer. De er enkle, billige og tilgængelige i et svært supermarked. Du har sikkert allerede nogle af dem i dit køkken lige nu. Jeg har valgt disse 20 produkter ud fra 3 kriterier. De skal holde i årevis uden køleskab, de skal give din krop reel ernæring, og de skal være alsidige til mange forskellige opskrifter. Lad os begynde med det absolutte fundament i ethvert nødforråd. Nummer 20. Hvid ris. Dette er en af de mest pålidelige fødekilder på hele planeten og en af de billigste. Opbevaret korrekt kan hvid ris fra Onkel Bens eller Tafel, som du finder i Netto, Føtex og Bilka, holde i over 30 år, 3 fulde årtier. Længere end de fleste af os vil bo i det samme hjem. Hemmeligheden ligger i, hvad hvid ris ikke har. Brun ris indeholder naturlige olier, der harskner over tid og begynder at lugte dårligt. Hvid ris får disse olier fjernet under forarbejdningen. Læg den i en lufttæt beholder med iltabsorbent. Opbevar den et tørt og mørkt sted, og den vil overleve praktisk talt i det uendelige. Det lave fugtindhold, normalt under 14%, betyder, at bakterier og skimmelsvamp ikke kan vokse. Ris er let at transportere og ekstremt alsidig. Du kan lave supper, hovedretter, salater og endda desserter. Under krige har det fungeret som betalingsmiddel. Under hungersnød har det reddet hele samfund. En pakke på 1 kilo koster ca. 8-12 kroner hos Netto eller Lidl. Ris fylder ikke bare maven. En varm skål ris giver dig følelsen af et normalt liv, selv når alt omkring dig virker kaotisk. Nummer 19. Salt, historiens ældste konserveringsmiddel. I tusinder af år var salt mere værdifuldt end guld, og der var en god grund til det. Salt opbevaret på et tørt sted bliver aldrig dårligt. Aldrig. Læsøsalt eller faldsalt fra de danske saltværker har ubegrænset holdbarhed. Det er et af de få produkter i verden med bogstaveligt talt uendelig holdbarhed. Saltets kemiske struktur ændrer sig ikke. Natriumkloridkrystaller forbliver stabile i det uendelige. Beskyt det blot mod fugt, og det vil overleve i generationer. 1 kilo koster ca. 5-10 kroner i ethvert supermarked. Salt gør meget mere end at krydre mad. Du kan bruge det til saltning af kød, marinering af fisk, fermentering af grøntsager og endda til rensning af sår i nødsituationer. Din krop har brug for salt for at fungere. Hydrering, muskelbevægelse og nervesignaler, alt afhænger af natrium. En vigtig note. Vælg salt uden tilsat jod til langtidsopbevaring. Jodiseret salt har en grænse på 12 måneder, fordi jod gradvist fordamper. Almindeligt salt varer evigt. Nummer 18. Pemmikan. Før der var proteinbarer og frysetørrede måltider, skabte nordamerikanske urfolk noget, der måske er den mest perfekte overlevelsesmad i historien. Korrekt tilberedt pemmikan kan holde i årtier uden køleskab. Ingen særlig behandling nødvendig. Det venter bare på, at du spiser det. Opskriften er genialt enkel. Tørret kød, malet og blandet med smeltet animalsk fedt, nogle gange med tilsat tørret frugt. Resultatet er en kompakt, hyperkalorisk, fuldstændig næringsrig energiklump. Du får protein, fedt og kulhydrater, alt i én portion. Du kan spise det råt, tilsætte det til gryderet eller opløse det i varmt vand for at lave suppe. I Danmark kan du finde færdiglavet pemmikan i outdoor-butikker som Friluftsland og Biltema eller via online-forhandlere som survivalstore.dk for ca. 80-150 kroner per pakke. Under en krise, når du ikke har tid til at lave mad, betyder det at have pemmikan i lommen at bære ren energi med dig. Overalt du går, et stykke, og du fortsætter. Nummer 17. Honning. Arkæologer har fundet honningkrukker i egyptiske grave dateret til over 3000 år siden. Honningen var stadig spiselig. Lad det synke ind et øjeblik. Honning opbevaret i en lufttæt krukke på et mørkt sted bliver aldrig dårligt. Den kan krystallisere over tid, men det er nok at varme den forsigtigt op, og den vender tilbage til flydende form. Honning fra Københavner Honning,
Tisse eller lokale danske biavlere, tilgængelig for ca. 50-80 kroner per 400 gram krukke hos Føtex og Irma, er en af de bedste investeringer til dit nødforråd. Hemmeligheden ligger i kemien. Honning indeholder kun 17-20% vand, ekstremt lavt. Den høje sukkerkoncentration på ca. 80% skaber et hypertont miljø, der bogstaveligt talt trækker vand ud af enhver bakterie eller gærcelle, der forsøger at vokse. Derudover producerer et enzym kaldet invertase fra biernes spyt hydrogenperoxid, som fungerer som et naturligt antibiotikum. Honning er mere end et sødemiddel. Den har antibakterielle egenskaber, så du kan faktisk påsmøre den på sår. Den lindrer ondt i halsen og hjælper fordøjelsen. Den giver øjeblikkelig energi, når du har mest brug for det. En skefuld honning i svære tider handler ikke kun om kalorier. Det er et lille stykke sødme, der løfter moralen, når alt andet virker hårdt. Nummer 16. Knækbrød og militærkiks. Dette er bogstaveligt talt krigsbrød, hårdt, uden smag, svært at tygge. Og netop derfor har soldater stolet på det i århundreder. Der er dokumenterede tilfælde af militærkiks, der er blevet spist mere end 100 år efter bagning. Det er ikke overdrivelse, det er historisk kendsgerning. Opskriften er absurd enkel. Mel, vand, intet andet. Hemmeligheden ligger i bageprocessen. De bages så længe, at al fugt forsvinder fuldstændigt. Resultatet er praktisk talt uforgængeligt mad. I Danmark er Ryvita, Vasa og Fincrisp fremragende eksempler på produkter med meget lang holdbarhed, tilgængelige i ethvert supermarked for 15-30 kroner per pakke. Egentlige militærkiks kan findes hos Biltema eller online via survivalstore.dk. For at spise dem, blødgør du dem i vand, suppe eller te. De blødgøres og bliver spiselige. I sig selv er knækbrødet en ukulinarisk oplevelse, men når der ikke er andet tilgængeligt, udgør det forskellen mellem sult og overlevelse. Nummer 15. Hele hvedekorn. Hvedemel bliver harsk inden for 6 måneder, men hele uforarbejdet hvedekorn er en helt anden historie. Opbevaret i en lufttæt beholder på et køligt og tørt sted, kan hele hvedekorn fra Aurion eller Urtekram holde i over 30 år. Tilgængelige i helsekostbutikker som Helsam og Martas, samt online for ca. 15-25 kroner per kilo. Det intakte korn holder alle næringsstoffer låst inde i sin naturlige beskyttende skal. Så længe du ikke bryder denne skal, forbliver alt frisk. Du kan male det til frisk mel og bage brød, koge det som ris og spise det som grød. Den bedste del er spiring. Selv uden adgang til friske grøntsager kan du dyrke friske spirer derhjemme på blot et par dage. Spirer indeholder C-vitamin, enzymer og levende næringsstoffer. Hele hvedekorn handler ikke kun om mad. Det repræsenterer fuldstændig fødevaresuverænitet, evnen til at skabe friske måltider fra dine egne forsyninger, uanset hvad der sker udenfor. Nummer 14. Røde linser. I tusinder af år har linser været grundlaget for kosten fra Mellemøsten til Asien. Der er en grund til, at de har overlevet til moderne tid. Linser fra urtekram eller naturligt opbevaret korrekt kan forblive spiselige i op til 30 år. I modsætning til bønner behøver linser ikke at blive lagt i blød inden tilberedning. Det sparer tid, vand og energi, alle kritiske ressourcer i nødsituationer. En pakke på 500 gram koster ca. 12-20 kroner hos Netto og Lidl. Linser er et vegetabilsk proteinkraftværk med 24-26 gram per 100 gram. De giver også jern, fibre og komplekse kulhydrater. Kombiner linser med ris, og du får fuldstændigt protein svarende til kød. Alle essentielle aminosyrer dækket. Billigt, let og kræver intet køleskab. Inden opbevaring. Frys pakken ned i 4 timer for at dræbe eventuelle insektlarver. Nummer 13. Peanut butter. Dette er et af de mest komplette overlevelsesprodukter, der findes, og et af de lækreste. Uåbnet peanut butter opbevaret på et køligt sted kan holde i flere år uden problemer. Vælger du versionen uden tilsatte olier eller sukker, holder det endnu længere. En krukke Beauvais eller Skippy koster ca. 25-40 kroner i de store supermarkedskæder. Højt kalorieindhold, fuldstændigt protein, sunde fedtstoffer, magnesium, E-vitamin og niacin. 2 skefulde giver næsten 200 kalorier. En kraftfuld energidosis i en lille portion. Du kan spise det direkte fra krukken, smøre det på brød, wasser eller knækbrød, tilsætte det til grød, smoothies eller saucer. I svære tider gør velsmagende mad en enorm psykologisk forskel. En skefuld peanut butter bringer et øjeblik af nydelse, når alt andet virker hårdt. Nummer 12. Fisk på dåse. Tun, sardiner, makrel, sild. Disse produkter er din langsigtede forsikringspolice for animalsk protein.
Dåsefisk opbevaret korrekt kan forblive spiselige i 5-10 år. Nogle holder endnu længere. Konserveringsprocessen steriliserer indholdet gennem høj varmebehandling over 100 grader Celsius og eliminerer alle bakterier. Den hermetisk forseglede dåse forhindrer ilter, nye mikroorganismer i at trænge ind. Dåsemakrel eller dåsesild i tomatsauce fra Royal Greenland eller Abba koster ca. 12-18 kroner per 170 gram dåse hos Netto, Bilka og Lidl. Klar til at spise direkte fra dåsen uden madlavning. Tilsæt til salater, gryderetter, supper, kombiner med ris og pasta til komplette måltider. Makrel giver 206 kalorier per 100 gram, 18 gram protein, omega-3 fedtsyre og vitaminerne D og B12. Når køledistributionskæden er afbrudt, giver adgang til færdiglavet protein dig en enorm fordel. Nummer 11. Militærrationer. MRE. Meal Ready to Eat. Det færdige måltid, udviklet til soldater, men nu tilgængeligt for alle. Dette er den mest komplette ernæringsmæssige løsning i én pakke. Opbevaret korrekt kan MRE-rationer holde i 5-10 år. Temperaturen betyder noget. Jo koldere du opbevarer dem, jo længere holder de. Hver pakke indeholder alt. Hovedret, tilbehør, dessert, bestik og endda en kemisk varmepakke. Intet behov for vand eller ilt. Du kan finde originale MRE-rationer på survivalstore.dk og i outdoor-butikker som Friluftsland for ca. 80-150 kroner per måltid. Kompakte, robuste, klar på få minutter. Når der ikke er strøm og ingen adgang til brændstof, fungerer MRE-rationer uden problemer. I kaotiske situationer kan evnen til at spise et komplet måltid på få minutter betyde forskellen mellem panik og at bevare roen. MRE-rationer er ikke bare mad. De er ro i sindet, hermetisk forseglet i en vandtæt emballage. Nummer 10. Mælkepulver. Frisk mælk bliver dårlig på dage, men dette hvide pulver i en forseglet pakke spiller i en helt anden liga. Mælkepulver fra Arla eller Nido opbevaret korrekt kan holde i over 20 år, 2 årtier ventende i dit forråd. En pakke på 400 gram koster ca. 4-60 kroner hos Føtex, Bilka og Netto. Tørring fjerner den fugt, der forårsager fordærvelse i frisk mælk. Næringsstofferne forbliver protein, calcium og D-vitamin. Tilsæt bare vand, og du har mælk. Brug til kaffe, cornflakes, desserter, saucer og bagning. Fremragende base til flødesupper og essentiel i utallige opskrifter. Mælkepulver giver ca. 500 kalorier per 100 gram og 26 gram protein. Når friske mejeriprodukter bliver utilgængelige, gør mælkepulver en enorm forskel. Nummer 9. Instant kaffe. Under en krise kan ro og moral være lige så vigtige som selve maden, og det er her kaffe træder ind. Instant kaffe fra Nescafé eller Jacobs, opbevaret korrekt, kan bevare sin smag og effektivitet i over 20 år. 2 årtier med koffein klar, når du har brug for det. Et glas på 200 gram koster ca. 4-70 kroner i et større supermarked. Du behøver ingen espressomaskine, filter eller el, blot lidt varmt vand. Kaffe er kompakt, let og nem at transportere. Koffein holder dig vågen, når du skal være vågen og funktionsdygtig. Det har også en let appetitdæmpende effekt, hvilket hjælper, når du skal strække dine madforsyninger. Den psykologiske effekt betyder mest. En kop varm kaffe på en svær dag bringer dig tilbage til det normale. Et lille ritual, der giver dig styrke. Instant kaffe er ikke luksus. Det er et stykke hjem i enhver situation. Nummer 8. Hvidt sukker. Hvidt sukker kan virke som et luksusprodukt. Under en krise bliver sukker dog langt vigtigere, end de fleste mennesker indser. Hvidt sukker opbevaret i en tør, lufttæt beholder bliver aldrig dårligt. Uendelig holdbarhed. Præcis som salt. Et kilo danssukker koster ca. 8-15 kroner i hvert supermarked. Sukker oxiderer ikke, rådner ikke og mister ikke sin smag. I århundreder har folk brugt det som konserveringsmiddel til frugt, syltetøj, sirupper og endda kød. Det giver øjeblikkelig energi, værdifuldt, når hver kalorie tæller. Tilsæt til te, grød, bagværk og endda salte retter for ekstra kalorier. Sukker forbedrer humøret. Når anden mad er kedelig og monoton, kan et strejf af sødme løfte hele familiens moral. Sukker i huset handler ikke om smag, det er konserveringsmiddel, energikilde og følelsesmæssig stabilisator i ét. Nummer 7. Frysetørret og konserveret frugt. Under en krise bliver adgang til frisk frugt praktisk talt umulig, men der er alternativer, der holder i årevis. Frysetørret frugt kan holde op til 25 år og bevare det meste af smagen, farven og næringsværdien. Konserveret frugt holder 3-5 år.
Frysetørring fjerner næsten al fugt gennem sublimering, hvilket forhindrer fordærvelse. Frugten bliver let og nem at opbevare, ideelt som snak. Frysetørrede jordbær fra Rema 1000 eller Matas Natur koster ca. 25 til 50 kroner per pakke på 20-3 diogram C-vitamin, naturlige sukkerarter og fibre hjælper med at opretholde energi og godt humør. Når din kost bliver kedelig, tilføjer frugt variation og fornøjelse. En funktionel luksus, der forbedrer måltider og nærer kroppen. Nummer 6. Instant nudler. Simple, billige, kendte over hele verden og overraskende praktiske i nødsituationer. Opbevaret på et køligt og tørt sted kan instant nudler fra Cup Noodles eller Mr. Lee holde op til 10 år. Et årti med færdige måltider. En pakke med 5 stykker koster ca. 15 til 25 kroner i ethvert supermarked. De kræver minimale ressourcer, kun varmt vand. I overlevelsessituationer er kalorier en prioritet, og nudler leverer dem i overflod. Du kan berige dem med dåsekød, grøntsager og bouillonterninger. En pakke plus lidt kreativitet svarer til et komplet måltid. Vælg nudler i blokform og opbevar i lufttætte beholdere. Nummer 5. Havregryn. De ser enkle ud, men når det gælder ernæring, alsidighed og holdbarhed, er havregryn et absolut kraftcenter. I lufttætte beholdere under tørre forhold kan havregryn fra Quaker eller Urtekram holde i over 30 år, 3 årtier med morgenmad. En pakke på 500 gram koster ca. 10-20 kroner i ethvert supermarked. Rige på fibre, jern, protein og komplekse kulhydrater. En ideel kilde til langvarig energi, der frigives langsomt i løbet af dagen. Varm morgenmad med mælkepulver og tørret frugt. Ingrediens til brød, kager og fortykkelse af supper. Du kan endda spise dem kolde med vand i nødsituationer. Havregryn regulerer fordøjelsessystemet, hvilket bliver afgørende, når din kost afhænger af lagrede forsyninger. Med lidt sukker, honning eller kanel kan du skabe et varmt, beroligende måltid af blot få ingredienser. Simpelt, men genialt. Nummer 4. Bouillonterninger. Når ingredienserne er begrænsede og smagene gentager sig, bliver disse små terninger din kulinariske redning. Bouillonterninger fra Knorr eller Maggi kan holde i 5-10 år. Lette at opbevare, lette og kompakte. En æske med 12 stykker koster ca. 10-20 kroner i ethvert supermarked. De kræver intet køleskab eller kompliceret tilberedning. Opløs i varmt vand, og du er klar. De kan forvandle kedelige ris, linser eller nudler til et langt mere velsmagende måltid. Kylling, oksekød, grøntsager, urter, mange muligheder. I tider med mangel gør det at tilføje smag en enorm psykologisk forskel. Det hjælper med at opretholde moralen, når alt andet virker hårdt. Smag bringer komfort, og disse terninger leverer det øjeblikkeligt. Til deres lave pris er der ingen undskyldning for ikke at have dem. Nummer 3. Hvidvinseddike. Få produkter har så mange anvendelser som almindelig eddike, og bedst af alt, den bliver aldrig dårlig. Takket være sin høje surhedsgrad har hvidvinseddike fra Beauvais eller Rema 1000 ubegrænset holdbarhed. Bakterier og skimmelsvamp overlever simpelthen ikke i den. En flaske på 1 liter koster ca. 10-20 kroner i ethvert supermarked. Du kan bruge den til konservering af grøntsager ved syltning, tilberedning af salatdressinger, marinering af kød, rengøring af overflader, fjernelse af lugte, desinfektion af service og endda lindring af insektstik. Opbevar i lukkede flasker væk fra sollys, og den vil tjene dig i årevis. Når kommercielle produkter bliver utilgængelige, bringer et så alsidigt redskab som eddike enorm lettelse. Nummer 2. Olie og gas. Ethvert køkken har brug for fedt. Til smag, til madlavning, til optagelse af vitaminer. Uden det forbliver selv de bedste ingredienser ufuldstændige. Vegetabilske olier som rapsolie fra Naturlige eller Danish Agro kan holde i 2-3 år med god opbevaring. Men hvis vi taler om ekstrem holdbarhed, er ghee den absolute mester. Ghee er klaret smør, hvorfra vand og mælkerester er fjernet. Det kan holde i årtier uden køleskab, hvis det er hermetisk forseglet. Kokosolie fra Urtekram eller Kokosa koster ca. 60-100 kroner for 500 ml hos Martas, Helsam og sundhedsbutikker. Kokosolie indeholder over 90% mættede fedtsyrer, hvilket gør den ekstremt modstandsdygtig over for oxidation. Den indeholder også laurinsyre med antibakterielle egenskaber. Fremragende til stegning ved høj temperatur, den brænder ikke som almindeligt smør. Tilføjer rigdom til enhver ret. Fedtstoffer leverer kalorier og hjælper kroppen med at optage vitaminerne A, D, E og K. I tider med begrænsede ressourcer kan en skefuld fedt forvandle en simpel opskrift til noget mættende og tilfredsstillende.
Hold et par flasker olie i forrådet og en krukke ghee som langsigtet reserve. Og vi er nået til det sidste produkt, det jeg lovede i begyndelsen. Måske det simpleste, men det vigtigste af dem alle. Nummer 1. Flaskevand. Ja, det er ikke mad, men det er det vigtigste punkt på hele listen. Uden mad kan en person overleve i uger. Uden vand kun for dage, nogle gange mindre. Vand er ikke en overlevelsesbestanddel. Vand er overlevelse. Kommercielt forseglede flasker fra Aquador, Carlsberg Vand eller Volvic har udløbsdatoer trykt på dem, men disse datoer refererer primært til plastisemballagen, ikke til indholdet. Opbevaret på et køligt og mørkt sted kan flaskevand tjene dig i mange år. En flaske på 1,5 liter koster ca. 3-8 kroner. Udover hydrering er vand essentielt til tilberedning af ris, pasta og grød, til fremstilling af mælkepulver, til instantsupper og til grundlæggende hygiejne. Minimumsanbefaling: 4 liter vand per person per dag. Det lyder af meget. I krisesituationer er det absolutte minimum. Overvej også vandrensende tabletter og bærbare filtre som sikkerhedsforanstaltning. Du kan have det bedst forsynede forråd i verden, de dyreste forsyninger, de mest holdbare produkter. Uden vand betyder intet af det noget. På enhver liste over langtidsforsyninger bør vand stå på førstepladsen, fordi vand bogstaveligt talt er liv. Disse 20 produkter handler ikke om paranoia. De handler om intelligent forberedelse. De handler om at have kontrol, når alt andet virker kaotisk. De handler om at beskytte din familie, når de normale systemer bryder sammen. Start i det små. Køb en ekstra pakke ris hver uge. Tilsæt et par dåser. Byg gradvist op. Du behøver ikke bruge en formue. Du behøver ikke forvandle dit hjem til en bunker. Du skal bare være forberedt, for når øjeblikket kommer, og historien viser os, at det altid kommer, vil du være glad for, at du gjorde det. Vær forberedt, vær i sikkerhed, vær klog.